Goddag. Det her det er min udpakningsvideo af den helt nye robotplæneklipper Limo One, som jeg har fået til beta-test. Jeg var en af de heldige 10 på verdensplan, der har blevet udtrukket og har fået lov til at teste denne model her. Så lad os få den åbnet. Som I kan se, så er den rimelig godt pakket ind. Men det er også nødvendigt så tung som den er. Der er sådan en quick start guide, som man kan bruge. Vældig smart og vældig godt lavet. Så den lægger vi lige til side. Her er der nogle stænger, som man kan bruge til, når man skal have monteret RTK-antennen på jorden, hvis man ønsker det. Der er også en mulighed for at montere den på væggen med den her. Og det smarte, de har valgt at gøre her, det er, at kablet kan trækkes indvendigt i rørene. Det er ikke alle, der vælger at gøre det. Nogle andre konkurrenter, der bliver den trukket udvendigt. Så. Sådan. Ja. Selve RTK-antennen ses her. Ikke ret stor, men det behøver den jo heller ikke at være. Og den trådløse antenne, som kommunikerer med robotten, den ses her. Det er en standard. De ligner meget hinanden fra forskellige mærker. Så den monteres her. Så er der en, hvis man bruger de der er lange stænger, så kan man montere den i jorden med den her. God solid. Så det er godt nok. Og det er også meget standard. Så er der her nogle muligheder for, at det kommer an på, hvordan man har opsat robotten til at, med når den klipper, om det skal under den, eller det skal ud til siderne, så kan man bruge dem her. Her er en forlængerkabel til RTK-antennen, og dem er der 2 af, så der er rigeligt med kabel til det. Og det her, det er strømforsyningen til RTK-antennen, hvis den skal monteres væk fra ladestationen. RTK-antennen kan også forbindes direkte til ladestationen og få strøm derfra. Så er der en forlængerledning her til selve ladestationen. God solid og med gode pakninger, så der ikke kommer fugt i det. Og så er der en ovnformer også til ladestationen med de rigtige stik til nu her i Danmark, hvor jeg bor. Og den er på 2,5 ampere. Der kommer en 10 ampere på et tidspunkt, som jeg får tilsendt, når de er klar. Så er der lidt obrakonøgler og lidt skruer til at montere i murstensvæg og sådan noget. Men der, hvor jeg skal have den monteret, det bliver op af noget træ. Og det får I se i en senere video. Og så er der til ladestationen, der er der sådan 4 jordspyd. Også fin kvalitet og beregnet til med nogle brakonøgle til at skrue den ned i jorden med. Så kommer det mest spændende, selve robotten. Det er man sgu ikke op. Så.
Ja, den ses her. Nu skal jeg lige have kassen op, og der er de så været så smart at lave det, således at man kan løfte yderdelen op fra selve inderdelen. Og den skal jeg lige fri her. Så kan det heroppe, og den er sikker. Ja, som I kan se, kassen den har fået lidt tape, men den er jo kommet helt fra Kina af. Så. Og ja, robotten den er tung. Den vejer, hvad er det nu, skal jeg lige se på de her specifikationer. For at være selve robotten vejer 35 kilo, så det er en tung sag. Så. Det er jo nemt, det her. Det er så Limo One. En af de første robotplæneklipper med larvefødder. Så nu ser jeg, om jeg kan få den løftet op her. Vældig smart. Får man lige stillet ud på jorden. Så. Sådan. Og det er så selve ladepladen, eller ladestationen, om man vil, hvor der er de 4 huller til jordspydene. Og jeg tror også, der er sådan nogle huller herude i siden, hvor der er noget gevind nede i. Og jeg ved det ikke, men jeg tror, det er, at den er klargjort til den garage eller overdækning, som der kommer på et tidspunkt, og som vi skal købe som ekstra. Fordi det er ikke nødvendigt, men så vældig smart. Jeg kan se, at Limo lige har nok testet den, inden jeg fik den, fordi der er lidt græs her og der. Så, men det er godt nok, så får vi da ikke en mandagsmodel, om man så må sige. Og bagpå her, der er en tænd- og slukknap og stik til selve hovedstrømsyninger og strøm til RTK-antennen. Så kan vi lige prøve at tænde den, se hvad den siger. Hvis jeg så lige, så kan vi lige se her. Ja, der er ikke meget at se ud fra det display. Hello, let's get mowing. Snakker det, kan den også. Så stiller vi lige kameraet sådan. Ja. Og så selve frontdækket, eller der hvor den klipper, det kan løftes op. Gør vi lige her.
Og ja, det er jo ikke det hurtigste, men det går nok med det. Og ja, som I kan se, den har været i gang, så, og der er 2 sæt knive her, faste knive. Det er der ikke mange robotplæneklipper, der har. De er cirka omkring 20 cm. Så den har en total klippebredde på 40 cm. Og den kan klare 7.000 kvadratmeter om dagen. Hvilket svarer til, at de legemål oplyser, at den kan klippe 48.000 kvadratmeter. Det kan ikke den holde klippet. Så nu sænker vi dækket igen. Og selvfølgelig er dækket, det er jo elektronisk styret via appen også, og man kan, hvis du har en zone i en given højde, så en anden zone kan være en anden højde. Sådan. Yes. Og hvad hedder det? Der kommer nogle flere videoer her på et tidspunkt, når jeg lige får dem lavet. Og hvornår de udkommer, det ved jeg ikke helt endnu. Så. Men tak fordi I så med, og glæder jer til flere. Jeg er i hvert fald spændt.